Ja, så triller vi du. I 2 sekunder, jeg giver lidt gas. Kør for satan, mand. Kan jeg her, jeg kan gøre den billig. Værsgo. Den er billig. Jeg ved det ikke. Det er så blinklys. Det kan vi godt gøre. Tager du højre? Ja, de tager midt. Ja. Vi tager midt. Ja. Mig og Clem, vi tager den der bygning der med de der røde og hvide spraymaling på der. I skal ikke længere ned? Vi skal frem. Vi skal hurtigt frem, fordi de forsøger at komme hurtigt frem. De har en, der kommer ind i midterbygningen. Det er 100, det er René, for han har kun håndpistol. Jamen, så skal vi se, om ikke der er en længere fremme end den der. Så hvis I ser ham, måske gå derud, se ham, skyd ham, og så derefter rykke ind. Sidste gang. Og de er fucking hurtige. Fucking hurtige. Sidste runde. De nåede nærmest ikke engang ind. Kort frem og så Hvad? Jeg havde regnet med, at vi måske kunne nå ned til kampvognen.
Åh, shit, ja, yes. Pis også. Blå medic! Blå medic! Blå medic! Ja, pis. Hvordan så du mig? Knife.